Hej alle sammen, i dag så vil jeg lave en lille Bondium DIY video. Ja, lad os bare gå i gang. Ja. Se, nu har jeg lavet alle her. Og det her skal bare væk. Jeg har en af dem, jeg gerne vil vise jer. Hvis I vil lære sådan en her sløjfe, sådan jeg viser til sidst, hvordan det ser ud på, så skal I bruge de her ting. En af de her ting, som jeg ikke ved, hvad hedder. Ja, men jeg skal også bruge sådan en her. Pind ting. Det er lige meget hvilken, men bare en pind. Man selvfølgelig også bruge en masse elastikker. Mange elastikker. Lidt for mange elastikker. Virkelig mange elastikker. Ej, 5 eller mere. Man bestemmer selv. Så lad os bare gå i gang. Det var alle ting, man skulle bruge. Men vi starter med at tage vores fingre. Nu tager jeg bare lige en farve. Hvilken som helst farve, som jeg lige slet ikke kan se. Øjeblik. De her synes jeg er ret pæne. Jeg tager en af de her. Tager jeg den 2 gange rundt om fingrene. Tager mit bordting her. Og her så skal de stå sådan her. Sådan her på et kryds. Så har du sådan ligesom en fisk. Tager du hvor mange vil jeg have dem? Så bare 3. Det er også rigeligt. Ej, 3. Så er 4 normalt, så er det bare 4. Så tager jeg dem rundt om mine fingre. Sådan her. Jeg ikke lige se. Tager jeg dem rundt om mine fingre sådan her. Tager det sådan her. Og husk, det her bliver en sløjfe. Og den har jeg glemt. Det har jeg glemt at sige. Den der nederste der. Det bliver i midten. Ups. Kom lidt til at tage for højt. I midten af sløjfen, for eksempel her, og det er lidt tydeligt at se. Det bliver den røde ting. Men ja, det er sådan det. Så er det videre til næste ting, jeg skal gøre. Ja, næste ting. Nu har jeg lige de her. Det er en af dem, man skal bruge. Jeg tager bare den her penge. Wow, det kan jeg finde ud af. Og så tager jeg den. Wow, jeg er retarderet til det. Og tager den udenom. Jeg holder lige fast, så det ikke falder af. Kan I lige så godt også gøre. Så den gør. Den falder af. Ha, den er god. Ja, jeg sætter den lige på plads nu. På plads, wow. Og man gør det sammen med den anden. Tager den rundt om de andre elastikker. Ikke indenfra, men udenfra. Så hej, jeres lille sløjfe. Næste trin. Næste trin er, at man tager selve sløjfen af. Wow. Så har du sådan en lille ting. Så jeg gør det lidt. Bla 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 bla. Så jeg gør sådan her. I finder to af de her strenge ting. Ja, og så sætter jeg i den ene sådan. Jeg skal selv kunne se det. Jeg har den der ovenover mig selv. Så det er nemmere for mig at se. Og skal vi vise det. Den ene her. Kan jeg lige gøre sådan her. Og så sætter jeg den anden her. Fra den anden side af herovre. Og så gør jeg sådan her. Og så har jeg den. Så har jeg sådan en her. Det gjorde jeg bare ikke. Jeg var heldig. I skal passe på med, når I sådan hiver i den ene ende. For så kan den ene blive sådan længere end den anden. Det er bare svært at få tilbage. Men som I kan se, så har I resultatet lige her. Det svarer til resultatet. Så har jeg det i min LPS. Ja, min LPS. Wow. Der ikke bevæger sig. Det er meget normalt for den. Ja, så tager I
den her, så I lige har fået lavet, og så den rundt op. Jeg kan også gøre det med en gennemsigtig sted her, men så skal jeg bare bruge en af gennemsigtigerne her. Og det er resultatet. Så jeg håber, I nød den her video, og I vil subscribe på kanalen, og I vil give den her video et like. Og så ses vi vel lidt andet tidspunkt.